Isa? Hey! Jeg ved godt, at vi har vores konflikter, men jeg har besluttet mig for at være en bedre søster for dig. Så hvad med et kram? Lad os kramme os fra det, ikke? Kramme os fra det? Louisa kan knap løfte en empanada. Marianos næse ligner en knust papaya. Er du blevet vanvittig? Isa, jeg fornemmer, at du er lidt oprevet. Og ved du, hvad der hjælper, når man er oprevet? En varm omfavnelse. Ud med dig! Alting var helt perfekt. Abuela var glad. Familien var glad. Vil du gerne være en bedre søster? Så sig undskyld for at have ødelagt mit liv. Kom så. Sig så undskyld. Jeg er ked af, at dit liv er så fedt. Okay, så undskyld. Jeg var ikke ude på at ødelægge dit liv. Vi er nogen, der har større problemer. Det egoistiske, forkælede prinsesse. Egoistiske? Her har jeg hængt på at være perfekt, lige så længe jeg kan huske. Og ved du hvad? Det eneste, du nogensinde har gjort for mig, er at ødelægge alting. Jeg har ikke ødelagt noget. Du kan stadig gifte dig med den store, flotte fladpand. Jeg har ikke lyst til at gifte mig med ham. Jeg gjorde det kun for familiens skyld. Hold da op. Isa, det er en meget alvorlig betroelse. Okay, kom nu herhen. Kom her. Isa.